I dag skal vi lave anden del af den sidste videnskabelige forsøg, vi lavede, hvor vi lavede det fantastiske lys i kemi. Hej og velkommen til denne her serie af videoer på YouTube. Vi starter en ny serie op, som vi kalder Gør det selv, videnskab, 30 fantastiske hjemmeeksperimenter. Lige præcis, det er den her, vi skal gøre. Vi vil prøve, jeg ved ikke, om vi kommer til at opleve alle 30, men vi vil prøve at lave så mange som muligt. Og den serie kan I følge med på lige her på kanalen, så bliv ved med at se filmene. Den her bog har jeg købt hos Børnekartallet. Den fås der, og den er sindssygt dygtig, og, eller sindssygt god, og I vil simpelthen kunne finde de mest fede og inspirerende ting. I den her serie vil jeg gennemgå forskellige af eksperimenterne her, men jeg synes stadig, at I skal gå ind og købe den her bog selv, hvis I selv vil være med og se, hvordan man gør. Så helt klart, jeg laver et link hernede i beskrivelsesboksen, hvor I kan gå ind og klikke, og så kan I gå ind og bestille den her bog hjem, og det vil jeg råde jer til at gøre, for den er mega god. Men nu vil vi gå i gang med eksperimenterne, så bliv lige hængende. For at lave den her næste del af aktiviteten, skal du bruge nogle runde papstykker, en blyant og en lineal, og så skal du tegne sådan nogle striber på her. Så skal du bruge regnbuens farves tusser. Du skal have rød, orange, gul, grøn, blå, indigo og violet. Blyanter, spidse blyanter, så skal du have et stykke papir med en pil på og et glas med vand. Så lad os komme i gang. Bagefter opdagede vi nemlig, at vi kunne have lavet sådan nogle fine cirkler her og en pil. Så det vil vi gøre nu. Så det første vi skal gøre, det er, at jeg har taget en kop og tegnet to cirkler på et stykke pap. Så har jeg lavet en prik i midten og lavet 7 trekanter. Så derfor kan du ikke bare lave det sådan dele, ligesom du vil gøre en lagkage. Det er noget, du skal lave 7. Nu får de hver en. Og så det man skal nu, det er, at den skal farves. Så har vi en rød tus og farver den ene trekant rød. Og Helle, du kan tage den orange tus og farve en trekant orange. Det skal de gøre. Og derefter, så til sidst, når man har gjort det, har farvet alle sammen, så skal man tage en spids blyant, og det kommer jeg til at gøre, og så skal den stikkes igennem her. Sådan så, at der kommer til at være en lille spids ud, og så er det så, at vi faktisk skal lave småtop, hvis vi kan. Det ved jeg så ikke, om vi kan. Men det gør vi bagefter. Nu skal I tegne. Nu kommer den lidt svære del, og bagefter kommer vi til at vise jer det. Nu tager så denne her. Helt tager den der. Nu skal jeg lige stikke den ned lige i midten, så den går igennem papiret. Okay. Og det man så prøver at løfte på lidt her. Jeg har lige taget sådan en underlag, så vi ikke tager på bordet her. Og så er det, man faktisk skal dreje for at se, hvad farve man så kan se. Men det kan være, det er nok en god idé lige at tape den fast eller et eller andet. Så skal man se, hvad farve man ser. Og ja, det ser flot ud. Jeg ser faktisk kun 3 af farverne, tror jeg. Jeg tror, jeg ser den røde, den lilla og den grønne. Der vil jeg gerne gøre ham med mig. Tror jeg, jeg ser. Men jeg tror lige, vi skal have sat det fast på en eller anden. Jeg kan give en. Gør noget. Pække på. Nej, jeg vil også prøve. Så, skal jeg hjælpe dig? Ja. Sådan der, og så prøv bare at gøre den her hele tiden. Kom med den her. Sådan her. Må jeg hjælpe dig? Jeg gør det sådan. Sådan der. Så skal du bare gøre den her. Kan du se det? Så er det ikke flot? Ja.
Det man kan se her. Så gør jeg det med den her. Lad os prøve at kigge på, at man skal blive. Man kan prøve at se, hvad farve ser I, nu når den drejer rundt. Hvad farve kan I se? Der. Kan I se, at de ligesom sætter sig sammen? Nina. Kan I se det? Nina. Er det ikke sejt? Ja. Så det er det, man kan. Nu skal vi prøve noget andet. Prøve. Vi opgraderede lige, for jeg huskede lige et gammelt trick med en mønt. Se nu lige der. Så kan man meget nemmere se farverne. Jeg vil gøre noget. Det ser sejt ud, hva' Haley? Ja, ja, ja. Flot. Hvor vi er og vinger ud, hvor naboen går. Nu har vi lavet nogle snortoppe, kan man faktisk kalde dem herfra. Regnbuesnortoppe. Må jeg lige prøve at have rundt. Skal vi lave noget med nu? Mm. Jeg kan noget hoppe med lidt overstemninger. Så. Næste del af forsøget her er, at man skulle have et glas vand. Vi har lige øvet os lidt, inden vi lige viste jer det, og vi fandt ud af, at det faktisk var lidt svært med den her kande, fordi den har en form, som gør, at den bliver bredere op på midten. Så vi har også lige fundet et vinglas frem. Nu viser Zoe lige, hvad der sker. Først så tager hun den helt tæt på. Lige nu kan man se, at pilen vejer denne her vej til venstre. Prøv at skubbe den lidt længere tilbage, Zoe. Papiret baglands hen mod popcornsbur. Nej. Sådan der. Du skal lige... Man kan egentlig ikke rigtig se det nu. Lige nu kan man bare se, at den bliver sådan tykkere og større. Men Haley, hvis du lige prøver her på denne her. Nu kan man se, at pilen peger hen mod Haley, hvis du skubber den baglands. Nej. Baglands. Egentlig nu. Prøv at holde den der. Ja, jeg prøver lige at hjælpe dig. Kan man se, hvad vej vinen vejer nu? Så vejer den den anden vej, så den gør det spejlvendt. Det der sker, det er, at når man laver det her eksperiment, så oplever man fraktion i action. Det vil sige, at når man bevæger noget igennem noget vand, så ændrer vandet. Ting. Så det her er en fraktion. Så nu ser man faktisk, at det bliver spejlvand. Kan I se det? Er det ikke smart? Ja. Så blev vi færdige med anden del, Pia. Ja. Er det fantastiske lys, hvor vi har lavet sådan nogle... Hvad er det her? Harbo. Og hvad skete der med denne her? Hvad skete der? Hvad skete der, når man gjorde det? Man kunne se det inde i klasse. Ja. Gej mor. Og så vender den anden vej og peger lige pludselig den der vej, ikke? Det er lidt mærkeligt. Var det ikke lidt sjovt at prøve at se? Ja. Tak fordi I så med. Giv os lige sådan et like her. Abonner også lige på kanalen, hvis I kan lide at se sådan noget her. Jeg håber også, I prøver at lave alle de aktiviteter her. Og så ses vi næste gang. Hej!